Egger til YouTube-kanalen. Mit navn er Daniel Higgaards togkanal. Den vi ser i baggrunden, det er tog til Svendborg. En kur. Og her har vi IR4-toget 2120. Med grønne døre. Og så er det her bagerst forfra 2120 og her bagfra 2020 af IR4-tog som IC-tog til Esbjerg. Nå, mit navn var Daniel Higgaards togkanal. Husk at smide video like, eller så ses vi bare i næste video. Mit navn var Daniel Higgaards togkanal. Her får Odensebanegård 2018.